Det at være med i det her forløb har betydet, at vi har fået en meget mere afbalanceret familiedynamik med færre konflikter. Jeg har fået en langt større forståelse for mine børn og hvorfor de reagerer, som de gør. Jeg har fået en tættere relation til mine børn. Vi er blevet kommet meget tættere på hinanden, og sidst, men ikke mindst, har jeg fået nogle enormt meget mere glade børn, end jeg havde tidligere, som har mod på livet og på tilværelsen, og det er bare dejligt. Jeg synes, at materialet har været sindssygt spændende. Jeg har virkelig elsket de forskellige videoer og fået sat der er en masse ting, der er blevet belyst på måder, som jeg ikke havde, som var ny viden for mig. Jeg drømte om færre konflikter og bare have det godt, når jeg var sammen med mine børn, uden at skulle frygte eller uden at skulle gå i seng med en dårlig fornemmelse i kroppen, og bare ligesom have en mere rendyrket ro og glæde ved at være mor. I dag, der føler jeg, jeg ved, vi er nået frem til et sted, hvor jeg er meget mere i kontakt med dem, med mine børn, og hvor jeg ved, jeg er den bedste mor, de kunne få. Og det gør bare en verden til forskel. Altså, jeg føler virkelig en ro og en glæde ved, at jeg kan finde ud af det.